Men vi skal tale Grand Prix. Vi har overstået en Grand Prix weekend. Snart kommer en ny. Hvis vi skruer tiden lidt tilbage og siger Eddie Cook og Elegant CN, kan du være andet end tilfreds med deres præstationer? Nej, jeg var mere end tilfreds. Jeg forventer altid, at mine heste går godt, og at de også får penge, men at de fik så gode penge, det var vi glade for og imponeret af. Begge heste gik ud fra lidt vanskelige startspor, men kuskerne fik kørt rigtig gode løb med dem, og det var jo meget tæt på, sagde Morten Friis. Eller han sagde, hvis han havde kendt hesten, så han fyrt igennem der fra start, da der var lidt tumult og fået ryg på Stens heste. Så tror jeg faktisk, at Eddie har jo endt et par pladser længere frem. Han skal jo sidde i ryg på dem, der er med til at afgøre normalt, men han holdt rigtig god fart og var endda lidt i angreb, så jo, det var positivt. Jeg skulle netop til at sige, måden de gjorde det på var vældig positivt, også med Elegant CN nede bagfra. Ja, det var helt vildt godt jo, men det er jo det, han kan, Elegant CN. Høj tempo på løben, og så kommer han det sidste stykke der, og så var det jo endda de sidste 1000, de rigtig kørte i Grand Prix der, og han tog jo længder på mange heste i opløbet, eller de sidste 600-700 meter, så det lover godt for et spændende løb, der kommer om et par måneder. Jeg skulle lige til at sige, der tager jo meget derby, og derby prøver. Nogen får en enkelt start, andre går direkte til prøverne. Hvad gør dine to her? De får en start begge to. Eddie Cook går ud i Skive på mandag i et klasseløb. Et snorstart, der passer godt til ham. Så ved I det, så kan I godt blive væk der. Og Elegant CN går ud i et, er det ikke optakt, derby optakt, der er på Odense en 3 dage efter. Det bliver hans næste start. Og så skal vi tale lidt fremadrettet, for i weekenden var der jo også prøver til 3-års Grand Prix. Du havde Flower Dust til start, spillet ned i 13 for 10. Jeg ved ikke, om du var skuffet over, at hun ikke vandt? Nej, jeg var ikke skuffet over, at den ikke vandt, men jeg var skuffet over, at den var så træ, som den nu var i løbet der. Men jeg håber og tror, at den tog lidt fis på Sten Juhl, selvom det ikke er nemmere at gøre, fordi han synes jo ikke, at hun sluttede op i ryg og rendte og gloede på alle ting, sagde han. De problemer har jeg nu ikke haft med den, men det kan så også være den der berømte Aarhus første gang, hvor hesten lige skal vende sig til, det går højere rundt. Hun tog sig alligevel forbi ind på opløbet og kom hjem på en tid, som de jo vandt en af de andre prøver på. Så tidsmæssigt og præstationsmæssigt var jeg vel godt tilfreds, men jeg har godt haft, at hun var mere skarp jo, men det kan jeg garantere for, at hun er til finalen. Gik du hende så igennem for at tænke, om der var noget, eller hvordan rationaliserede du det? Ja, vi sprang på alting. Det gør man jo lidt i panik, selvom det ikke er en hest, der har problemer med nogen ting. Hun er behandlet for bronkitis, og hun er behandlet for halsbetændelse. Hun er behandlet i et led for en lille ømhed på en bagkode, og så tror jeg, at vi kommer med et lukket hul af til finalen, og måske et valg ud i træk. Og så ved jeg ikke, om man kan tillade sig med et smil på læben og sige, at så vil den så også i givet fald i finalen måske være kuskeforstærket? Nej, det må man jo ikke sige, men jeg kender jo absolut min egen heste bedre end andre, de gør, og hvis der er noget, jeg ikke kan lide, så er det stå og kigge på, når andre kører det, og ikke fordi de ikke gør det godt nok, jo, men så kan man jo endnu mere se, hvad der måske går galt i løbet, ikke? Og ej, det er ikke specielt sjovt at se på heste, man har lagt at træne i et helt år, og så skal man ikke køre dem, når det gælder noget. Men sådan er reglerne nogle gange, men det bliver mig, der sidder bag i finalen. Og du har selvfølgelig set de konkurrenter, hun skal ud mod. Du ved, hvor god din egen hest er. Hvad er sådan dine realistiske forventninger til finalen? Jamen, jeg ved, hvor god hun er. Og Sten sagde også, han synes, det var en mægtig god hest. Den mangler selvfølgelig noget rutine endnu, og jeg tror stadigvæk, hun kan vinde sådan en finale. Jeg så de andre, og den her norske her, den Fascination, den imponerer mig ikke. Den skulle jo vinde det løb, som nu løbet det nu bliver kørt jo ikke. Men jeg tror, jeg har ham på lidt spart. Det går godt, Svendsen, også både som træner og som kusk, men det må være lidt ekstra her nu, når der er storløb. Det er gået godt, og så kommer der masser af storløb fremadrettet også resten af sæsonen. Jamen, det er skønt jo, og stallen fungerer, som du siger, har fungeret rigtig godt i år, og hestene går hele tiden. Vi har vundet mange løb, kørt penge, gode penge ind allerede på nuværende tidspunkt, uden at ja, så var der jo just 80 med, hvor jeg fik gode penge, men ikke. De store gode løber er ikke rigtig i gang endnu, men jeg tror, at mine såkaldte overgangshest, de vil tage for sig retterne, når vi kommer længere hen. Og, det ser lovende ud. Desværre har vi en skade på Fly By So Easy i øjeblikket. Han er gået i svømmetræning og har fået en seneskade. Om han bliver klar til kriterier, ved vi ikke endnu, men det er lidt ærgerligt. Han har vist, at han kunne være med i overgangen også, men det er den eneste dump, der er på vejen indtil videre.